om de kristnes religion, afsnit nummer 6, en afslutning på kirkens historie og religiøse syn frem til omkring år 400-430, hvor Augustin lever og dør. Efter Augustin, som så blev den her store personlighed, der med personlig indsigt og selverkendelse, men også evne til at forholde sig til de store spørgsmål omkring tro og frelse og forhold til mellem tekst og menneske, så skete der det, at pavedømmet etablerer sig for alvor. Pavedømmet forstås som, at de gamle sæder, hvor der var religiøse overhoveder, man kaldte biskopper, og man havde jo 5 af dem, som nævnt tidligere, Jerusalem og i Konstantinopel, i Alexandria, i Lille Asien, Konstantinopel og i Rom. Og på den måde havde man sådan forenet sig med tanken om, at de religiøse menigheder var samlet om en tilsynsmand, en episkop, som kunne føre tilsyn med dem og vise dem troens vej. Men så sker der det omkring år 220, at der er en romersk biskop, der begynder at sige, at den romerske biskop har forret frem for andre, på grund af, at han har arvet myndigheden fra Kristus efter Peter. Og at Peter havde forret og fortrin, og at du er Peter, og på den klippe vil jeg bygge min kirke. Så på den måde krævede han, at den biskop, der var i Rom, skulle have en forret. Og der begyndte så et nyt slagsord om romerbiskopens særstilling, det der bliver kaldt Peters primat. Og det betyder forrang, og på den måde ville den her biskop hæve sig en lille smule op over de andre i kraft af tilknytning til apostlen Peter, og at det er på Peters klippe, at Kristus vil bygge sin tro, og derfor må den biskop, der så er i Rom, have den her særlige status frem for andre, både apostle, men også andre biskopper. Og det forblev de ved med at diskutere i nogle 100 år, men der var pavedømmets begyndelse allerede ved at tage form. Og der gik heller ikke lang tid, 150 år, før Leo den første formulerer det klassiske argument, som så senere bliver grundlaget for det hele. Og det ser vi jo også på de økumeniske møder, som Konstantin holder, at det spørgsmål også bliver taget op. Men for alvor i 451 i Chalkedon i Lille Asien, efter stærke forhandlinger, kommer Leo frem til det læredokument, som kirkemødet slutter med og tilslutter sig, og på denne måde kunne Peter på denne måde tale gennem Leos mund, som forsamlingen råbte ud i glæde. Så på den her måde fik Rom sit fortrin, og pavedømmet, pavesædet, blev etableret i Rom. Og så skiltes kirken lidt i Rom og Byzans, fordi den orientalske måde at tænke på var ikke glad for den her stærke centralisering, og heller ikke for nogen af de her meget uspecificerede dogmer, som den katolske kirke i vest havde udarbejdet med tilslutning fra kejserne. Men de havde ikke kraft til at sige den imod, der hvor de var i Lille Asien, og altså Tyrkiet, Anatolien og områderne derop omkring og Østeuropa, som var præget af en østkristen tænkning i årene 300-400. De gik bare lidt for sig selv og udviklede deres egen kultur omkring det kristne budskab. Og fra 6. og 7. århundrede opstod der en dyb kløft mellem det østlige og den vestlige kirke, og hvor magten blev kaldt den apostolske stol i Rom,
er krævet ene af forudretten for altså omkring kristendommen og fortolkningen og alt hvad der hører dertil. Så opsummeret sagt starter de kristnes tro med at være en personlig fornyelse af den jødiske vej. En messias, der kræver at være forløseren og frelseren for Israel. En af Davids slægt. Han bliver afvist af nogle jøder, andre ser ham som messiansk og accepterer ham, men kun som det. Og hans disciple oplever så det her mærkværdige, de gengiver i de skrifter, der så bliver evangelierne senere. Det er jo nogle breve og nogle mundtlige overleveringer, som de har fået med sig, både i skjul og i flugt, så man må også forudsætte, at de har været udsat for trængsler og for forvrængninger og diverse mangler. Det er jo noget andet, hvis man videregiver et budskab fra mund til mund under trygge forhold, og så man videregiver det under svære trængsler og forfølgelser. Så grundlaget for disciplenes forståelse er jo, at Jesus dør og korsfæstet dør og genopstår og har så magten og herredømmet. Så der bliver den her med moderne ord personkult omkring personen Jesus. Og det forarver jøderne, det forarver andre typer mennesker med andre religioner, men kirken stadfester sig, og menighederne bliver stærkere og overvinder forfølgelsen, hvilket er noget meget mærkværdigt. Og så samtidig udgår der af dem forskellige syn, og de syn bliver så til det, der samler den katolske kirke i den apostolske lære mod de her anderledes syn, som man så afviser og betragter som kætter. Og fordi kejseren går ind og støtter den katolske lære, så kommer den i højsædet og får magten og kan udbrede sin version af historien. Arianerne, som var de største modstandere, menes at have været gået videre i form af goterne og i form af nogle af de her lombarder og andre vasaler, der var i Østeuropa, og som også forsøgte at invadere Rom, og man betragtede dem som barbarer. Men arianismen gik i sig selv, indtil at Mohammed i Arabien kom med sit budskab om den ene Gud, og på en måde videreførte det arianske syn om Jesus som herlig og særlig profet, men ikke desto mindre menneske, og på ingen måde hverken guddom, eller del af guddommen, eller barn af guddommen, eller en del af noget treenighed. Og man kan så sige, at katolicismen udbredte sin holdning og mening ved at samle menigheder under sig, både i Øst- og Vest-Rom, og på denne måde blev til en stor statskirke med støtte fra de forskellige kejsere og udbrede sin måde at tilbede den ene Gud på ved fokus på Kristus som del og led i treenigheden. Gud Fader, Gud Søn og Gud Helligånd. Det skabte mange diskussioner for de kristne og også mange trosspørgsmål, som jeg har ramset op her, om hvordan man skal forstå Jesus' natur og hvorledes, jeg kan lige nævne nogle af dem igen for friskhedens skyld. Hvordan kan man sige, at det er den ene Gud, når man samtidig forkynder Kristus? Er Kristus og Fader den samme Gud? Er Kristus et lavere guddomsvæsen? Hvis kirken med Guds søn mente det samme som i græsk mytologi, når man talte om Guds søn, hvad vil det så sige, at man bruger de samme ord? Og er Guds søn blevet menneske? Kan man det, fordi guddomsvæsen er uforanderlig? Hvordan kan guddom så forandre sit væsen og inkarneres i noget foranderligt? Kan en guddom så også være afmægtig i menneskers hænder og lide døden? Er det muligt? Er det den her ene guddoms særlige tegn? Havde guddommen hos Kristus indtaget sjælens plads i den menneskelige personlighed, eller havde han en menneskelig sjæl? Så er Kristus' sjæl menneskelig eller guddommelig? Og senere opstod selvfølgelig andre spørgsmål, om Kristus var blot en messias, kød og blod, ren menneske, men mirakuløs, eller han var af Guds ånd og Guds ord, på den
hellige måde, at han var en del af guden selv. Senere drøftede man andre spørgsmål om arvesynd, om frelse, om prædestination og viljefrihed, og alt det her lagde grunden for, til det, der senere blev til de store kirker, man i dag kender, og de samme spørgsmål går faktisk igen blandt kirkefolkene. En lille krølle på fortællingen her er, at der var noget helt ved siden af den her form for religionsudøvelse, og det var munkevæsenet. Det, man kalder munkeordnerne og munkelivet. Og det er jo grundlæggende at forsage verden og følge Jesus' fodspor og være en del af Kristus ved at ligesom få alt materiale, alt materie, al verden, al nydelse, al lyst ud af sindet, ud af kroppen og fortrænge lysternes behov til fordel for ånden og sjælens behov. Og hvis man har fulgt med i de gamle græske guders, grækernes religion og romernes religion og de forrige religioner, så aner man også der historien om kroppen, der skal ligesom under kontrol for at få givet sjælen plads til at rumme lyset, fordi kroppen er af det mørke, og lyset skal gennemtrænge sjælen for at vinde over, og dermed kan mennesket udfries og frelses af verden. Men munkeordnerne skabte rigtig meget aktivitet og produktivitet og effektivitet i kirkelivet, og nogle gange gik de deres helt egen veje i stilhed, i meditation, i ensomhed og i dyb bøn og forsøg på at opnå højere grader af ekstase og forbundethed med Gud, uagtet hvordan kirken havde det og samfundet og menneskene havde det. Andre gange var munkeordnerne faktisk sociale institutioner, der hjalp mennesker ud i samfundet og var steder, hvor man dyrkede viden om lægevidenskab og planter og urter og også søgte former for helse, som man så ligesom kunne anvende i forskellige sammenhænge. Så de blev også lærdomscentre, både for ånden, men også for kroppen. Nogle af dem var radikale og ekstreme, levede som eneboere og pinede sig selv og gik op i nogle meget særlige handlinger som tegn på, at de nu havde forsaget verden og lagt kroppen og kødet under fuldstændig kontrol. Og andre igen havde fundet en større balance mellem de ting, eller viede deres liv til nogle gerninger, som for eksempel at være fattig, og at leve i næstekærlighed, og at leve i et fællesskab med andre. Og nogle af de her munke fik meget høj anerkendelse, og andre var blevet udstødt og udskammet, og andre er blevet gjort til helgener og store navne. På en måde er de praktiske fornyere, nogle af dem, af den ånd, som den kristnes religion ligesom er tegn på, og det samme med kvinderne, med nonneordnerne, som også fik stor udbrydelse, som der er skrevet en hel del om. Så på den måde var der også en anden side af de kristnes religion, nemlig den, der vendte sig indad og mod personlige dannelse og udvikling, mod kontrol og styr på sig selv og på sine lyster, og på at fjerne alt, hvad der har noget, der forstyrrer åndens udvikling og forening med den ene Gud. Så vi har den officielle statskirke, vi har nogle andre trossamfund, der bliver betragtet som kættere, fordi de tabte argumentet, og fordi den politiske statsmagt støttede den der første kirke, katolikkerne, så gik de andre jo ud og blev til afvigere. Havde kejseren støttet et andet argument, kan man jo i princippet godt sige, så var det katolikkerne, der var blevet afvigere om at søge et andet hjemsted. Men ved siden af det blomstrede munkeordnerne og blomstrede en anden form for kristen tænkning og etik. Noget af det lå sig inspirere af Sokrates og Platon og Plotin og Aristoteles ikke mindst, og andre af det fulgte Augustin og andre store lærere, som kom senere, og som jeg vil fortælle om i nogle kommende gange på et senere tidspunkt, af nogle af de her middelalderlige stærke figurer, som ligesom William af Ockham og
Thomas Aquinas og mange andre, der hver især var forskellige, men sådan til sammen dannede en anden kristen forståelse end en kampen om magten og striden om teologien og dogmerne. Og det er ikke uden grund, at den kristne religion fylder meget i verden i dag. Den berører nærmest jødedom, berører islam, den berører, den har træk ind i mysticisme og har optaget træk fra mysticisme. Den er i berøring med græsk og romersk filosofi og tænkning. Den har endda strakt så meget også til sekularisme og endda både religionsundertrykkelse, men også religionsfrihed. Så den virker på en og samme tid enormt mangfoldig, men også meget skismatisk og flygtig i forhold til, at der ikke er én stor samling. Der er altid udbryder kirker, der er altid retninger, der er altid nye detaljer, der er nogle dogmer, der er forskellige menigheder, der hele tiden ligesom kommer frem og dør under den. Men den har sat sit meget stærke spor i form af synet på Kristus og på den salvede Jesus, og det er ham, der er frelseren til verden og udfrieren fra pinslerne og lidelserne, og det er ham, Gud åbenbarer sig igennem. Og resten må så være, som det er med enhver anden religion, at det er store diskussioner og store strømninger, der strides og undertrykker hinanden eller foragter hinanden. Og på den måde er det også en stor bagside, der er ved den kristne religion, at den er tæt vævet ind med politik og samfundsforhold og forskellige grupperinger, syn og tanker. Men alt i alt en religion, der har udviklet sig og haft sine diskussioner og svære tider og medgangstider, storhedstider og svaghedstider, og sat sig meget stærkt fast op igennem middelalderen i det meste af Europa og en del af Nærorienten, men også spredt sig til dele af Asien og Afrika, indtil det så bliver fortrængt delvis af moderne tanker, men også af islam og af sine egne indre strømninger, hvor nogen går over til for eksempel protestantismen eller kalvinismen, eller bliver til en helt evangelisk retning og forlader katolicismen. Så der er både interne forandringer, men også forandringer i forhold til andre religioner og tidsstrømninger. Og det vender jeg nok tilbage til på et eller andet tidspunkt. Det her var bare for at give et indtryk af de kristnes religion igennem de første 200-300-400 år, hvor den stadfester sig og ligesom får sin form og konturer og bliver ligesom til det, den i dag også er kendt for.